i dag der skal mig og min ven Mads, vi skal prøve at spise nogle magipiller. Så vi har valgt, at vi skal spise 5 forskellige slags. Vi skal kalde det den, der spiller mindst ud i spanden, som han har der. Ja, og vi ved ikke, hvad for en smag det er. Nej, så vi tænker egentlig bare, at vi prøver de her magi. Men jeg ved bare, at der er en dårlig smag og en god. Ja, okay. Vi starter med den blå. Den ser meget giftig ud. 3, 2, 1, nu. Tandpasta smag. Hvad fik du? Hvad fik du? Tandpasta. Ja, tak. Okay. Den der ser meget god ud. Vi tager den. Nej, gør ikke. Ja. Er du klar? Okay. Nu tager vi den nede. Jeg håber, det er skumfidus. Det er det. Jeg skal hælde 3, 2, 1. Nu spørger jeg eller andet. Skide elendigt. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg kan indrømme, jeg ved ikke. Fy for satan. Hvad er det? Okay. Jamen. Og... Nå. Vi tager den her. Ja, hvorfor ikke? Den her. Okay. I gider ikke andet til ned på 3, 2, 1. Jeg melder 1, 2, 3. Og 1, 2, 3, nu. Sin giver magi. Jeg skal gøre et glas vand. Er du klar til et godt mig? Fuck det! No! Nej, det er ikke sjovt, det er ikke sjovt. Undgå. Lad vand ned på mig. Han kom. Og jeg kommer lige om lidt. Kæft, han er en nar at købe sådan noget. Jeg går lige ud til. Det var lort, det der. Lov mig, jeg aldrig spiser det der. Jeg tror, det var hundegård. Hvis du vil lakrids, så vil jeg heller ikke kunne spise det. Men det der, det var værd. Eller sure sokker. Nej, ellers tak, men... Skal vi videre? Hvad for en? Den her tror jeg kaster op. Jeg tror bare, jeg springer over, men... Ja. Vi tager den her, fordi den er lidt så creepy. Eller er det den, vi tager den tredje? Når vi gemmer den der til den sidste. Ja. Hvis den er klam, så skrider jeg hjem. Den sidder i munden endnu. Ja, så skønt. Er du klar? Nej. Den kan være god, og så kan jeg altså op være dårlig. Jeg håber, jeg får den gode på en gang. Det tror jeg er noget med... Popcorn. Popcorn. Det er popcorn. Smør med popcorn. Ja. Smør med popcorn. Det Ja. satser jeg på. Ja. Held og lykke. 3, 2, 1. Men det... Jeg tror, jeg får popcorn med smør. Hvordan smager det? Smager popcorn med smør. Det smager. Det kunne han så alligevel ikke. Næste. Den orange med de sære prikker på. Fanden har han for broccoli eller sådan noget? Jeg ved så ikke, hvad det står for det på tysk. Og der er det kulhydrater i, det må det godt.
Hvis du kaster op, så skrider. Og det er ikke godt. Og tak for at I så med på den her video.